Velkommen til Museum Silkeborg Blikkeregnen ved Thorning. Mit navn det er Marianne Hågaard, og jeg er museumsinspektør og afdelingsleder her på Blikkeregnen. I dag der skal vi på en tur helt tilbage til starten af middelalderen. Vi er lige på grænsen af vikingetid og middelalder, da den her spændende historie om Svend, Knud og Valdemar den finder sted. Vi skal helt tilbage til en af vores aller sidste vikingekonger, Svend Estridsen, for at finde ud af, hvad al balladen den drejer sig om. Fordi det er sådan, på det her tidspunkt i slutningen af 1000-tallet, hvor Svend Estridsen er konge, der har vi det, der hedder valgkongedømme i Danmark. Vi har ikke arvekongedømme, som vi har i dag. I dag der ved vi 100% sikkert, hvem er det, der bliver konge næste gang, og hvem bliver konge derefter. Vi har arvefølgen på plads. Men på det her tidspunkt i den danske middelalder, i den tidlige danske middelalder, der har vi altså valgkongedømme, og det betyder, at kongerne de bliver valgt på forskellige steder rundt omkring i Danmark, blandt andet i Viborg og på Sjælland og i Skåne, for Skåne er selvfølgelig en vigtig del af Danmark på det her tidspunkt. Vi skal helt tilbage til Svend Estridsen, og Svend Estridsen han får frygtelig mange sønner. Svend Estridsen han er konge i slutningen af 1000-tallet, og han får 5 sønner, som alle sammen bliver konger efter ham. Og det er sådan, at de her konger, der skal vælges på de her ting rundt omkring i landet, de kommer alle sammen fra den samme slægt. Men det, der er vigtigt, det er, at udover at de kommer fra den samme slægt, så er de som sagt, de har ikke et arvet krav på tronen. De skal alle sammen gøre opmærksom på sig selv og gøre sig interessante over for stormændene, som vælger de her konger på landstingene. Kongen Svend Estridsen, han får 5 sønner, som alle sammen bliver konger efter ham. Han får masser af andre sønner, som ikke gør, men de 5 af dem, de følger altså efter deres far og bliver konger. Fordi stormændene rundt på de her 3 landsting i Danmark, de vælger simpelthen de her sønner en efter en. Og det betyder, at der kommer flere og flere kongsemner i Danmark, fordi de kommer alle sammen, de her konger i Danmark, selvom de er på valg, så kommer de fra den samme slægt. Så alle vores konger og regerende dronninger, de kommer fra, de nedstammer simpelthen fra Gorm den Gamle, altså fra den samme slægt her i Danmark. Og det betyder lige pludselig, med de her 5 forskellige kongsemner og deres sønner, så begynder der at opstå problemer. Og der er vi nødt til at kigge lidt nærmere på en tavle, jeg har herovre, fordi der er vi nødt til at kigge på Svend Estridsens 2 sidste sønner, der bliver konger. Vi har Erik Ejegod, der bliver konge i omkring 1100 og sidder i nogle få år, og så har vi hans bror Niels, der bliver kåret bagefter. Erik Ejegod, han får en del børn. Han får blandt andet en søn, der hedder Knud Lavard, og Knud Lavard, han er søn både af kongen og dronningen. Det er ikke så vanligt i middelalderen, for det er ofte, der får man sønner, der får kongens sønner med frillerne. Men Knud Lavard, han er simpelthen en rigtig, rigtig kongesøn og dronningesøn. Så han burde måske stå lige for til at blive konge efter Erik Ejegod. Det skulle man tænke i dag med vores tankegods. Men sådan er det ikke på det her tidspunkt. Man vælger altså at hoppe, hoppe Knud Lavard over, men man hopper altså også en anden over, en der hedder Harald Kesja. Fordi det er sådan, at Erik Ejegod de sidste års tid af sit liv, der drager han på pilgrimsfærd ned til Jerusalem. Og han når ikke hele vejen derned. Han når simpelthen kun ned til Kypern, og der dør han, fordi han er simpelthen blevet syg. Hans dronning tager videre til Jerusalem og når faktisk hele vejen derned. Men i Erik Ejegods fravær, der er sønnen Harald Kesja blevet udnævnt til at passe riget. Og alligevel bliver han forbigået, da det er, at der skal vælges en ny konge, og Niels han bliver valgt til tronen. Kong Niels han sidder i rigtig, rigtig mange år. Og han har en rigtig god dronning, som er med til at styre landet sammen med ham. Hun er faktisk en af de første dronninger, vi kender til, som faktisk er med på en mønt sammen med kongen. Hun har faktisk haft noget reel magt. Da hun så dør, vi ved ikke helt præcis hvornår, men hun dør i 1120'erne på et tidspunkt. Da hun dør, der opstår der simpelthen nogle voldsomme stridigheder mellem Erik Ejegods søn Knud Lavard og Niels' søn Magnus, fordi Niels har også fået en søn. Og begge de her 2 sønner, de har samme rettighed til at kunne blive valgt som konger. Men det, der er udfordringen, det er, at de er altså også begge 2 lige mægtige. Knud Lavard, han sidder nede i Sønderjylland, og han er vildt gode venner med den tyske kejser. Og den tyske kejser er en af de aller
vigtigste, allermægtigste mænd, vi har i Europa på det her tidspunkt. Så han har en god beskytter dernede. Samtidig med det, så har han altså også sit eget lille kongedømme, fordi han blev konge over et lille folkefærd, der hedder Obodritterne. Mens han altså også er, bestyrer af Sønderjylland for kong Niels. Så har vi Magnus, som jeg snakkede om. Magnus, det er Niels' søn. Og Magnus, han har et lille kongedømme over i Sverige, hvor han sidder og bestyrer det, samtidig med, at han hjælper sin far med at regere. Magnus fortæller kilderne, og det er både Roskilde Krøniken og det er Saxo. De fortæller begge to, at Magnus begynder at nære større og større mistillid til Knud Lavard og bliver mere og mere misundelig over, hvad det er, at Knud Lavard han laver, og hvor populær Knud Lavard han er. Knud Lavards navn, Lavard, det betyder faktisk det samme som engelsk lord, og det betyder den, der sørger for brød, altså den, der giver brød til sit folk. Og det siger lidt om, at det er et tilnavn, han har fået, fordi han er så populær. Og Magnus, han kan simpelthen ikke have den her popularitet, fordi han føler lidt, at han bliver truet i og med, at Magnus gerne vil være konge, og han er bange for, at det vil Knud Lavard også gerne, når Niels engang ikke er mere. Så Magnus, han gør det, at han inviterer simpelthen Knud Lavard ud den 7. januar 1131, inviterer han ham ud til et møde ude i Haraldsted Skov over på Sjælland. Knud Lavard, han tænker, det er lige på vej hjem fra nytårsfest. Så det synes han, det kunne da være enormt hyggeligt, og han sidder der uden våben og er klar til at mødes med Magnus. Og Roskilde Krøniken beretter om, og det gør Saxo også, men Saxo er lidt farvet, det vender jeg tilbage til. Men Roskilde Krøniken beretter om, at Magnus simpelthen slår Knud Lavard ihjel. Den intet anende Knud Lavard, han har slet ikke nogen tanker om, hvad er det dog Magnus, der er hans fætter, hvad er det, han kan finde på. Men Knud Lavard bliver slået ihjel, og der lyder et ramaskrig over det ganske land. Det er sådan, jeg har faktisk læst de fleste krøniker, jeg har kunnet finde fra perioden, der har jeg faktisk stødt på, at Knud Lavard, hans død, den bliver simpelthen berettet i alle de her krøniker. Det svarer lidt til i dag, hvis Facebook fuldstændig går amok over en nyhed. Det gjorde man dengang. Alle munkene rundt omkring på klostrene, der har skrevet de her krøniker, de er alle sammen fuldstændig chokeret over, at en kongesøn er blevet slået ihjel på denne her nederdrægtige vis. Og det, der andre der også er, det er ikke kun munkene rundt omkring på klostrene, det er Knud Lavards brødre også. Knud Lavard, han har to brødre. Han har Harald Kesja, som jeg nævnte, der blev overset der, da kong Niels blev valgt. Harald Kesja, han er jo ved også at være oppe i årene, men han har en holdning til det her. Han skifter godt nok lidt side undervejs, men det er der en anden, der ikke gør. De har en bror mere, der hedder Erik Immune. Og Erik Immune, han vil hævne det her med det samme. Han kan slet ikke have, at broren er blevet slået ihjel. Så Erik Immune, han går i gang med at angribe Magnus og Niels med det samme. Og Erik Immune, han er faktisk den første konge herhjemme, vi har, der begynder rigtigt at bruge rytteri. Han er den første konge, vi kender til, som har heste med ombord på de skibe, som den danske hær er så berømt for i vikingetiden, at vi tager ud med og angriber forskellige byer med rundt omkring i Europa. Men Erik Immune, han gør faktisk det i 1134, efter der har været borgerkrig i 3 år. Så mødes han med den danske ledingshær, det vil sige hele den kæmpe store danske hær, der består af stormænd, består af biskopper, den består simpelthen af den danske ungdom. De bliver transporteret på de her skibe over til Fodevig over ved Skåne, hvor Erik Immune står klar med en lejet rytterhær. Og rytterhæren, den mejer simpelthen hele den danske ledingshær ned. Den danske ledingshær når knap nok at komme af fra skibene, før det er, at rytterne er over dem. Man ved, at hvis det var, at ledingshæren havde nået at komme til at stå i formation, så selvom det er en stående hær, de ikke har heste med, selvom det bare er fodfolk, jamen så havde de faktisk haft en chance mod Erik Immunes hær. Men det når de ikke, og han smadrer dem fuldstændigt. Vi ved, at diverse biskopper og stormænd, de mister livet her, og det gør alverdens folk fra almuen selvfølgelig også. Og der er en endnu vigtigere mand, kan man måske sige, de er alle sammen vigtige. Men for den her historie, der er der en endnu vigtigere mand, som der også mister livet, og det gør Magnus. Han bliver slået ihjel ved det her slag,
Og kong Niels, han flygter hovedkuls, for han kan godt se, at det her det går rigtig, rigtig galt. Og så det, der er mystisk, i mine øjne i hvert fald, det er, at han flygter ned til Sønderjylland. Altså der, hvor Knud Lavard var rigtig stærk. Niels, han flygter ned til Knud Lavards hovedby, han flygter ned til Slesvig. Og borgerne i Slesvig, de slår Niels ihjel. Nu har vi ikke nogen konge i Danmark, og scenen er pludselig sat til, at Erik Emune kan blive valgt som konge. Og det gør han. Vi har Harald Kesja ude siden stadigvæk jo. Men Harald Kesja, der jo er bror både til Knud Lavard og Erik Emune, Harald Kesja, han har skiftet side undervejs. Han har holdt med Magnus og Niels, og han har holdt med Erik Emune, og så har han skiftet tilbage igen. Og Erik Emune, der har fået et utroligt grimt eftermæle i kilderne, han slår Harald Kesja ihjel, og han slår alle Harald Kesjas børn ihjel. Også selvom de faktisk kun er børn, de er ikke voksne endnu. De bliver druknet, de bliver slået ihjel på alle mulige bestialske måder. Og Erik Emune, han har faktisk som sagt et rigtig grimt eftermæle. Og allerede 3 år efter, at Erik Emune er blevet konge i 1137, der sker der simpelthen det, at Erik Emune bliver slået ihjel på et af de her landsting, jeg snakkede om. En af hans egen hirtfolk, Sorte Plov, slår Erik Emune ihjel. Og dermed har vi igen en tom tronstol. Harald Kesja er død, Erik Emune er død, og alle de ældre er også, og Knud Lavard er jo også blevet slået ihjel. Så hvad skal man nu finde på? Jamen, så kigger man på, at Erik Ejegod, han har en kvindelig slægtning, der hedder Ragnhild. Og Ragnhild, hun har en søn, der hedder Erik. Erik Lam får han som tilnavn. Og Erik Lam, han bliver valgt som konge, og sidder som konge i 9 år, inden han i 1146 vælger at trække sig helt fra det hele. Det er helt usædvanligt i Danmarks historie, at vi faktisk har en konge, som der siger, jeg vil ikke være konge mere, jeg trækker mig tilbage, og jeg tager munkekuttet på, og trækker mig simpelthen tilbage fra den almindelige verden. Det gør han som sagt i 1146, og så er scenen sat til sønnerne efter alle de her mænd, jeg har snakket om. Knud Lavards søn Valdemar kan komme ind på scenen, og det kan Magnus' søn også, for Magnus han har også fået en søn, og Magnus' søn hedder Knud. Men Erik Emune, han har også nået at få en søn herinde, og det er Svend. Og lige pludselig her i 1146, der er scenen sat til Svend, Knud og Valdemar, og dem skal vi ind og høre mere om lige nu. Nu er vi kommet ind i selve særudstillingen. Kampen om magten, slaget på Grathede. Og særudstillingen bliver faktisk permanent her lige om lidt, så det er vi rigtig glade for. Men vi er simpelthen trådt ind nu i historien om Svend, Knud og Valdemar, som vi har her bag ved mig. Det er sådan, vi ved faktisk ikke, hvornår at Svend Grathe han er født. Og vi ved heller ikke så gevaldigt meget om Knud Magnussen. Vi ved rigtig meget om Valdemar, som senere får tilnavnet Valdemar den Store. Men de 2 andre ved vi ikke så meget om. Vi ved bare, at i 1146, da der er kongevalg igen, fordi tronen står tom, der har vi simpelthen et stort problem i Danmark. Fordi jeg har nævnt de her 3 landsting, som vælger kongerne. Kongen bliver valgt i Skåne, han bliver valgt på Sjælland, og han bliver valgt i Jylland. Og så vanligvis er landstingene enige. Men det er de ikke i 1146, og det er der, det går galt. Fordi Svend Grathe, han bliver valgt i Skåne og på Sjælland, og Knud bliver valgt af jyderne i Viborg. Og med det samme udbryder der simpelthen krig imellem de 2. Der er borgerkrig med det samme. Og hvor er Valdemar den Store i den her forbindelse? Jamen først og fremmest, så hedder han slet ikke Valdemar den Store endnu, han hedder simpelthen bare Valdemar. For han er ikke særlig gammel. Han er født i 1131, det vil sige, at han er omkring en 15 år på det her tidspunkt. 15-16 år. Og det betyder, at han ikke er våbenfør. Og når han ikke er våbenfør endnu, det svarer måske lidt til at være myndig i Danmark i dag, men når han ikke er våbenfør, så har han faktisk ikke særlig meget at skulle have sagt. Så han følger egentlig bare med sin fætter, Svend Grathe, som heller ikke hedder Grathe nu skal selvfølgelig også siges. Det er tilnavn, han får efter sin død. Men Svend og Valdemar, de er rigtig gode venner. De er jo fætre. Knud, han er lidt udenfor jo. Det er også ham, der bliver valgt som konge i Viborg. Så der er simpelthen borgerkrig med det samme. Og Valdemar, han er jo slet ikke i tvivl om, hvem han skal støtte. Fordi Valdemar,
Valdemars far, Knud Lavard, han bliver slået ihjel af Knuds far, Magnus. Så der er simpelthen ufred med det samme. Det er sådan, at allerede på det her tidspunkt, der er der fortællinger om, at omkring Knud Lavards grav ved, eller i Ringsted, at, der har der været under, der har været mirakler. Så der er et tegn på, at han måske er en helgen, eller der er et eller andet med, han i hvert fald har en god forbindelse til Gud. Og er der noget, der er rigtig, rigtig vigtigt her i middelalderen, så er det at have en god forbindelse til Gud. Fordi religionen er så frygtelig vigtig på det her tidspunkt. Så allerede her i 1146, der Valdemar og Svend, så tager de faktisk til Ringsted, og så graver de Knud Lavards knogler op. Og så tager de simpelthen et skrin ind og lægger ind i kirken, inde i Ringsted Kirke. Det er ikke Sankt Bens endnu, den er ved at blive bygget i 1170'erne, den er senere. Men der er en kirke, og de to unge hoveder her, de tager simpelthen knoglerne ind, fordi de vil gerne have, at han skal hælde en kors. Den daværende ærkebiskop Eskil, han siger nej, det her det duer ikke. En menig mand, selvom det er en konge og en fyrstesøn, det er lige meget. I kan ikke sørge for, at der er en mand, der bliver helgen. Så han dropper det. Han siger simpelthen, det er I nødt til at skal droppe. Det her det duer ikke. Han kan ikke blive helgenkåret nu. Så det går de selvfølgelig væk fra, men de kan godt se ideen i det der med at have en helgen i familien. Det er faktisk rigtig, rigtig godt, når man skal legitimere sin egen arv og sin egen ret til tronen. Men de glemmer det lidt igen. Det går lidt i glemmebogen. Og i stedet for, så går Knud og Svend i gang med at bekrige hinanden. Alt, hvad de overhovedet kan. De mødes rundt omkring i det ganske land. Og stort set hver gang, der taber Knud. Vi har en formodning om, at Knud han er lidt yngre end Svend. Vi ved det ikke, men vi ved i hvert fald, at Svend han er bedre til at kæmpe. Han er en bedre general, hvis man skal bruge lidt moderne udtryk, men han er en bedre hærleder. Vi har kilder, der fortæller om, at Knuds rådgiver, de vil gerne have, at Knud han bliver tilbage. Han holder sig tilbage fra slagmarken, holder sig bag ved de kæmpende, fordi de vil gerne passe på ham. Det er lidt et tegn på, at han ikke er så gammel. Men han må da trods alt være ældre end Valdemar, siden han kan blive valgt. Men i hvert fald, så er han nok lidt yngre. Vores ven, han jo altså, er den, der rider forrest. Det er ham, der simpelthen styrer kampene undervejs og styrer slagets gang. På et tidspunkt i 1147, altså et år efter, at der har været borgerkrig, eller efter borgerkrigen begyndte, der er stadig borgerkrig, efter at den begyndte, jamen der sker der det, at Svend og Knud, de får en idé om at tage på et korstog i fællesskab. Og det er sådan med korstog, når vi hører det ord, så tænker vi Jerusalem, vi tænker, det har noget med hvad hedder det, Palæstina og så videre at gøre. Det har det ikke nødvendigvis. Det er sådan, at korstog her i Nordeuropa, de kan også godt gå over mod Østersøen, og det gør de rigtig, rigtig meget. Det er sådan, at de her to konger, de får simpelthen pavens ord for, at det er et korstog. Og det betyder, at de får syndsforladelse og alt muligt andet for at deltage i det her korstog, og de tager over og kæmper mod et folkefærd, der hedder venderne, som bor i det nordlige Tyskland over mod Polen. Det er sådan en fælles betegnelse i Danmark for en masse folkeslag. Men det er en fælles betegnelse for alle dem, der bor her i det nordlige Tyskland og Polen. Og Svend og Knud, de tager altså over og kæmper imod de her vendere. Og så tænker jeg lidt, hvordan kan vide, hvordan det nu går, når sådan to konger, som der har en intern borgerkrig kørende, hvordan går det så, når de tager fat imod en fælles fjende? Bliver de så forenet i det her, eller går det bare af pommeren til? Og det er det sidste, der sker. Fordi det er sådan, de kan slet ikke enes. Og det er sådan med de her tre landeområder, som vi snakker om i Danmark, altså Jylland, Sjælland og Skåne. De kan heller ikke enes. Saxo har nogle beretninger om, hvordan den sjællandske ledingsherre kan ikke rigtig samarbejde med den skånske, og den skånske kan ikke rigtig samarbejde med den jyske osv. Så det her med, at vi har et fælles rige, der hedder Danmark, det har vi ganske vist, det er der ikke nogen tvivl om. Men vi har altså også de her interne folkeslag, jyderne, sjællænderne og skåningen, som ikke altid kan lige godt med hinanden. Så det her korstog, det går ganske forfærdeligt. Det ender med, at Svend og Knud, de må vende om. De må stikke af fra kampene ned mod venderne. Og så snart de lander på Lolland Falster igen, jamen så starter borgerkrigene igen. Og det er sådan, at de mødes som sagt rigtig, rigtig mange gange. Og det ender med, at Knud, han flygter. Han flygter simpelthen ud af landet, fordi nu har han fået så mange tests, nu kan han simpelthen ikke holde til det mere. Og Knud, han har familie i Sverige. Så det starter med, at han tager op
gennem Skåne og op til Sverige på den anden side af de store grænskove i Sverige og mødes med sin mors familie, som er deroppe. Og han er der et stykke tid, og han får hjælp deroppe til at få lov til at blive der. Men efterhånden så begynder hans slægtninge deroppe, de begynder at blive lidt træt af ham. Så Saxo fortæller om, at de begynder at synge nogle smædeviser, altså datidens mobning, kan man godt sige. De begynder simpelthen at synge nogle onde smædeviser om stakkels Knud, om hvor dårlig han er i kamp, hvordan han altid taber, og hvordan han flygter som en anden kujon. Det gider han ikke høre på, for det er der noget, der er vigtigt her i middelalderen, ud over religionen, så er det æren. Så det går simpelthen hans ære for nær, så han skynder sig videre. Hans mor har også slægtninge nede i Polen, så Knud han tager ned til Polen og banker på porten ind til byen, hvor de bor. Men de har interne stridigheder, arvestridigheder, så da Knud han kommer susende op fra nord, så tænker de, nej, det er fordi han vil have en bid af kagen. Han sidder bestemt på ingen måde sikkert i sadlen i Danmark, og nu har han så fundet ud af, at han gerne vil have en bid af Polen. Så de lukker ikke engang porten op for ham. Han får lov til at stå derude og banke, uden at det sker noget som helst, så han er nødt til at tage videre. Og hvad gør han så? Jamen, gode råd er dyre, og han er nødt til at skal finde ud af, hvem kan så hjælpe mig? Han opgiver ikke sin sag på nogen måde, det gør han ikke på noget tidspunkt. Så Knud, han er nødt til at kigge ned på Europa og se, hvem kan hjælpe mig. Og den nærmeste mulighed, det er ærkebiskoppen i Hamburg-Bremen. Og hvorfor kunne han være interessant? Jamen det er sådan, at Danmark har fået sin egen selvstændige kirke omkring år 1100 under Erik Ejegod. Indtil da, der hørte kirkerne i Norden, der hørte de under den tyske kirke, altså den tyske ærkebiskop i Hamburg-Bremen. Men fra omkring år 1100, der har vi fået ærkebiskoppen i Lund. Og det betyder lige pludselig, at magten over kirken i Norden hører til Danmark og sidder altså i Lund. Det kan ærkebiskoppen i Hamburg-Bremen, det kunne han godt se en idé i, at den ikke gør. Han vil egentlig gerne have den her magt tilbage. Så han låner Knud en stor hær, og Knud han går op gennem Jylland, og han går op langs med den her korridor, den her hærvej, der er op gennem Jylland. Og så ender han oppe, ikke langt væk fra Viborg. Han ender lige uden for en by, der hedder Torning, hvor vi er lige nu. Der ender han i 1151 med at slå lejr ved en bæk, der hedder Gedebækken. Og det er en bæk, man faktisk krydser den dag i dag, hvis man kører fra Torning til Kjellerup. Den bæk, der slår han lejr ved, og hans tyske ryttere, de rider rundt i området og sonderer terrænet, så de kender faktisk området rigtig, rigtig godt. Og de lægger sig til at slå lejr, og så venter de på, at Svend og Valdemar skal komme efter dem. Og det gør de selvfølgelig. Og det skal vi høre mere om lige om et øjeblik. I 1151, der ligger Knuds ridder, tyske ridder, som han har lånt fra biskoppen, fra den store ærkebiskop i Hamburg-Bremen. De ligger klar ved Gedebæk, lige uden for Torning. Der ligger de klar og venter på, at Svend og Valdemar her skal komme efter dem. Og det gør de. Men Svend og Valdemars her, de kender ikke området. De er lige ankommet. De kender selvfølgelig Viborg. Men de kender ikke lige området ved Torning. Det er første gang, de er her måske. Men det er sådan, at Knuds her, de har sonderet terrænet jo, så de kender det hele udenad. Og herrerne står i starten, der står de og kaster slynger mod hinanden. De står og kaster spyd mod hinanden. Og de begynder at blive lidt utålmodige, fordi det her med bare at stå og kaste efter hinanden, det er ikke helt det, de vil. De vil jo gerne kæmpe. Så en af de her af Svends folk, en af hans ridere, rider ud i bækken. Og hvis man ser bækken i dag, så bækken det er sådan en lille grøftekant. Den er ikke stort bredere end sådan her. Men det er fordi, vi har afvandet vores landområde rigtig meget i 1800-tallet. Og det betyder altså, at vandet lå meget højere. Vi havde meget mere vand i vores, på vores jord rundt omkring i hele Danmark i middelalderen. Så den her bæk den var altså væsentligt dybere og væsentligt bredere end den er i dag, fordi der sker det. Den her ridder, han rider simpelthen ud i bækken, og så drukner han med hest og rustning og det hele. Så det er sådan, at Svends folk de finder lynhurtigt ud af, at det skal de ikke gøre. De er nødt til så lige at se tiden anden, så de bliver ved med at lige bruge deres slynger og kaste sten osv. imod den store rytter her fra Tyskland. Knuds folk, de ved, hvor vadestedet er han, fordi de har sonderet terrænet, så de kender det udmærket. Så en lille håndfuld af dem, 5 stykker af dem eller sådan noget, de begynder at ride ud mod vadestedet. Og pludselig er det, at Valdemar
han træder ind på scenen. Vi har hørt om ham i Saxo ganske kort før, men nu her, nu træder han rigtig i karakter. Og når jeg fortæller den her historie, så er det vigtigt, at man lige er klar over, at Saxo er ansat af en af Valdemars aller bedste venner overhovedet til at skrive en Danmarks historie. En del år efter det her slag, omkring en 20 år. Det passer ikke. Men en 15 år begynder han nok efter det her slag. Vi ved ikke helt præcis, hvornår han begynder. Fordi det, der sker, det er, at Valdemar, han rider simpelthen over på den anden side af bækken, sammen med sin lille håndfuld folk, og så får han simpelthen hele den tyske, altså hele Knuds, her til at vende om og til at tage flugten, skriver Saxo. Det er en fantastisk historie, men man må meget gerne bruge sin kritiske sans, når man læser Saxo, selvom han kan bruges til rigtig, rigtig mange ting. Så lige netop de her fortællinger om Valdemar skal man lige tage med et gran salt. Men hvad gør Knud nu? Fordi nu flygter han jo igen. Og han er simpelthen nødt til at drage videre ned til en af Europas mægtige mænd. Og denne her gang, så tager han igen, han vender igen næsen ned mod det tyske rige. Og denne her gang, der tager han ned til den tyske kejser. Fordi Knud giver ikke op. Han vil simpelthen fortsætte, indtil det er, han får den danske trone. Så han tager ned til den tyske kejser og siger til den tyske kejser, vil du ikke hjælpe mig? Og det er rent faktisk sådan, at Danmark har været meget tæt forbundet med det tyske rige. Fordi som jeg nævnte på et tidspunkt, der snakkede jeg om, at Knud Lavard, der er Valdemar den Stores far, ham der bliver slået ihjel i Haraldsted Skov i 1131, at han var rigtig gode venner med den tyske kejser. Så da han bliver slået ihjel i 1131 af kongens søn Magnus, der sker der det, at den tyske kejser med det samme vil hævne det her drab. Det er ikke kun brødrene eller broren Erik Mune, der vil hævne Knud Lavards drab. Det vil kejseren også. Og derfor er det, at Erik Mune, han er nødt til at blive den tyske kejsers vasal. Det vil sige, at han er nødt til at afgive en lensed, hvor han bliver nærmest underlagt den tyske kejser, så Danmark mister i princippet sin selvstændighed. Og det vil den tyske kejser faktisk rigtig gerne have, at det sker igen. Fordi han synes jo, at det er godt, at han har et fint stort rige her. Men han vil faktisk rigtig gerne have det danske rige med sig også. Så han siger til Knud, at jeg vil gerne hjælpe dig. Jeg vil rigtig gerne have, at Danmark bliver vasal igen til Tyskland. Så, og det er sikkert rigtig fint. Knud han siger i hvert fald, jamen hvis du vil hjælpe mig, så vil jeg hjælpe dig. Og Frederik han inviterer så Svend ned til Rigsdag nede i Tyskland. Og Svend og Frederik, de har også, altså den tyske kejser Frederik Barbarossa, som han hedder. Svend og Frederik, de har en forhistorie sammen. Fordi de faktisk begge to har tjent som unge mænd, inden de bliver riddere. Der har de tjent samme sted. Så de er faktisk opvokset sammen, hvor de begge to var sønner af en konge. Så de havde samme status dengang. Så de kender faktisk hinanden ret godt. Så Svend han ser egentlig ikke noget problem i det. Og han kommer derned med pomp og pragt, fordi han er jo konge af Danmark nu, som skal på besøg hos den tyske kejser. Så han viser jo selv selvfølgelig, hvor vigtig han er. Men da han så kommer derned, der får han at vide af den tyske kejser, at du kan vælge at aflægge lenshed til mig, eller du kan vælge, at hele min tyske hær angriber Danmark. Man kan måske drage en parallel til, da Danmark blev besat i 1940, den 9. april, hvor samarbejdsregeringen også får det valg, at de kan sige, vil I samarbejde med tyskerne, eller vil I have, at Danmark bliver fuldstændig smadret. Det Svend han gør, det er i hvert fald det samme som den daværende regering, det er, at han siger, okay, jeg vil ikke have, at Danmark bliver smadret fuldstændigt, så jeg underlægger mig simpelthen Tyskland og bliver den tyske konges, eller kejsers vasal. Og det vil jeg fortælle meget mere om i næste uge. Vi ses.